er rapper Flicktok, basket og mølletok. Det er bare nogle af de tricks, man laver, når man er cheerleader. Det er vildt populært i USA. Der er ikke så mange, der går til det herhjemme, men sporten er ved at blive mere populær her i Danmark. Det ser lidt vildt ud og kan også være lidt farligt. Og det vil Lotus, der er vaskeægte cheerleader, fortælle dig mere om. I første stund er det virkelig vigtigt, at jeg giver mig 100%, for ellers kan det gå virkelig galt. Jeg hedder Lotus, og jeg er en del af Rockets Fire & Smoke. Vi har konkurreret både til DM og EM. Vi er et af de bedste cheerleading-hold på vores alder her i Danmark. Men hvad er det egentlig, cheerleading går ud på? Cheerleading det stammer fra USA, hvor man ligesom hæppede på andre sportsgrene. Men i dag så er det en sportsgren helt for sig selv, også her i Danmark. Det handler om en fed attitude, lave nogle fede stunts og lave nogle endnu federe spring. Det er også det, man bliver bedømt på til konkurrencerne, hvor man har 2 minutter og 30 sekunder til at gøre sit allerbedste. Jeg synes, det er den fedeste følelse i verden, fordi man har én chance til at gøre det bedste eller gøre det dårligste, man kan. Vi går på gulvet til konkurrencerne, og det derovre, det er mig. Det kan godt være, at jeg ser lidt klemt ud, men det er fordi, jeg er base. Det vil sige, det er mig, der altid skal kaste og gribe flyersene. Ja, det kalder man dem, der bliver kastet op i luften. Men hvorfor er lige den plads så vigtig? Min position på holdet er rigtig vigtig, fordi det er os, der sørger for, at de andre ikke kommer til skade. Og derfor er man nødt til at være 100% fokuseret, for ellers kan det gå rigtig galt. Når man er 100% fokuseret, så betyder det, at man kun tænker på det, man skal lave, og slet ikke noget andet. Men faktisk er det også baser, der slår os allermest. Nogle gange får vi sko i hovedet og blå mærker for at redde de andre. For man vil altid gøre det så godt, man kan, både for sig selv og sit hold. Koster piger, vi har dem. I første stund er det virkelig vigtigt, at jeg giver mig 100%, for ellers kan det gå virkelig galt. Men når man så først står der, og man har grebet hende igen, og det er gået godt, så er det bare en virkelig fed følelse, at man har kæmpet så hårdt for det, og det så endelig lykkes.